Tilbage i 2017 satte vi os for at udvikle verdens bedste grisekød. Et koncept med fokus på dyrevelfærd, miljø og spisekvalitet. Ladegaard Duroc er en familievirksomhed, som er startet af os, fætrene Jens og Håkon Ladegaard. Vi har en vision om at være den foretrukne leverandør af dansk Duroc til de kvalitetsbevidste forbrugere. Gennem et tæt samarbejde på tværs af familievirksomhederne Ladegaard Duroc, John Sashi og Claus Gens har vi skabt rammerne for et skønt griseliv her på gården. Her er masser af plads, både inde i den varme halm eller under den åbne himmel. Det er vigtigt for grisenes velfærd, kødets kvalitet og fedtmemorering. Vi tror på, at de fantastiske dyr hører til i naturen. Derfor giver vi dem mulighed for at være under åben himmel, imens de spiser græs eller roder i den danske muld. Om sommeren kan grisene blive nedkølet af vores brugsanlæg. Vores fokus på dyrevelfærd afspejler sig også i den måde, vi transporterer dyrene på. Minimal stress og kort transporttid er en helt essentiel faktor for glade grise og godt kød. I vores optik går dyrevelfærd og kødkvalitet hånd i hånd. Dagligt forsøger vi i tæt samarbejde med JN Meat at lave de bedste udskæringer. Det er deres faglige ekspertise og vores mission, der skaber udskæringerne fra Ladegaard Duroc. I Ladegaard Duroc har vi fokus på bæredygtighed. Derfor anvendes al grisens møg til at producere danske grøntsager tæt på gården. I Ladegaard Duroc skaber vi grisekød af højeste kvalitet, med et gennemgående fokus på dyrevelfærd, miljø og spisekvalitet. Det synes vi giver god mening. Vi er med i hele processen fra jord til bord, og det er vi stolte af. Hos Ladegaard Duroc tager vi ansvar for vores dyr, vores klima, vores kunder og for hinanden. Et ord er et ord, og sådan vil det altid være hos os.